Hej, jeg hedder Benjamin, og hjertelig velkommen til Yamastanden her på ISE 2024. Vi har nogle nyheder på vej her, som hedder vores nye 75-serie med et 500 nits panel, men som også er henvendt til f.eks. lufthavne. Det er blevet til en tyndere skærm med Edge-LED i stedet for. Og så kommer den også i en version nu, som er helt ny, som er vores nye 65-serie, hvor vi har skiftet panelet, så den stadig er godkendt til 24-7, men med et 800 nits panel og mere glossy, som I kan se. Det vil sige, lige pludselig får vi en skærm, som også er henvendt rigtig meget til både retail og i 75-serien til professionelle miljøer i møderum, i skoler, i lufthavne, den type ting. Rangen er lidt forskelligt, men i alt fra 32 til 98 tommer. En anden af de ting, som vi også gør hos Yama, det er blandt andet at have et meget stort sortiment på professionelle touchskærme til integrering, til selvbetjeningsstandard og den type ting. Noget helt nyt, vi kommer med i år, er semi-outdoor produkter, hvor vi snakker 1000 candela produkter, vi snakker UV-filter, lavet til integrering og med en temperaturrange, hvor man kan bruge dem fra minus 20 til plus 70. Det er produkter med sensorer i, sådan så de selv skruer op og ned for lyset, når man kommer tæt på, eller hvis det bliver dagslys nat. Det er nogen, som vi forventer os rigtig, rigtig meget af til lufthavne, til outdoor-standere. Det kan være selvbetjening, når man skal parkere, den type ting. Og passer perfekt ind i hele det line-up af kapacitive touchskærm, som vi har med uden Android.